Vi kan lære tegnet for din seng. Seng. Ja. Seng. Ligesom sådan 2 pistoler. Det har alt sammen noget med bostedet at gøre. Altså, den rapport, den afspejler det arbejde, jeg laver med hende, ikke dit. Jeg anbefaler, at hun bliver placeret på den lukkede ø. Mm-hmm. Men altså, det kan jo også være, at du har brug for lidt modsigelse en gang imellem. Jeg synes, vi skal gå ned og se, hvordan du arbejder nu. Ja, men det kommer ikke til at hjælpe hende. Det handler ikke om hende. Hun kommer nok om lidt. Hvad? Jeg har lige talt med redaktørerne, og de vil gerne have et nyt gennemklip til i morgen tidlig. Har du sovet her igen? De har allerede set den version, I sendte i nat. Og de vil gerne have et telefonmøde. Hvornår? Om en halv time. Er der en måde at vinkle dem på, så de er mere frisat i deres præstationsfæt? Ja. Kan vi have en version senere i dag? Et nyt gennemklip i dag? Ja. Det kigger vi på. Hej. Nå. Jeg har ikke sovet. Har de mennesker her drukket det her? Ja, 10-12. Man kan slet ikke. Det der, det er testet på flere tusind dyr. Ja, det er også... Kan vi... Nej, du skal ikke skyde op. Men have been making babies on women for millions and millions of years and not using their fucking minds and just drinking and fucking and making everyone pregnant, and then this one fucking time in history a girl just want to have sex and have some semen up in her vagina. Stop nu! Sille! Sille! Hvad? Bare fordi, at du er min storebror, så skal du ikke komme og blande dig. Du kender ham slet ikke. Stop! Stop! Flyt dig! Slip!